har lidt padler, og så kan de ellers ramme bunden med deres stave. Det er taktisk smart. Men det ser ud som om, at hoppebogen faktisk er foran. De passerer springvandet, som er nogenlunde i midten nu. De fører langt. Ja, de fører faktisk langt. Men nu er han så ved at være rimelig træt, ham der er slækkebåd om foran. Han ser ud som om, at han kunne falde om dem lidt. Så er det godt, de har en stor hjem i hvert fald. Og så fylder den ombyggede vandrute tilbage. De fylder... Jeg synes, de ligger lidt dybt i vandet, men de kommer der fremad. Det er som om, de virkelig går op i fart, den der tømmerflåde med dunke på. Der hedder EE Survivors. De er kollektion herude. Ja, det er en masse styrt. De ligger nummer 2 nu. Jeg tror, de hænger sig på. Nu er de ligesom slået sammen i en efterhånden. Hvad med hoppevognen derovre? Jeg kan se slæbebåden er henne ved Fustagen nu. Ja, den er ved at være henne. Han er fat i den. Jeg tror, han er fat i Fustagen nu her. De kæmper stadig ude på... De skal op i hoppevognen. De to andre hold kæmper ude på midten af søen endnu. Den der ombyggede vandrutebane har jo en eller anden form for hjul bagpå, som de kan træde rundt med nogle cykelpedaler. Det ser ikke ud til at virke videre godt. Det kunne være, at man skulle overveje lidt modstand i vandet, der måske sætte en køl på, eller en den stil. Eller lad være med at have lavet en ubåd. Så faldt de sgu af den store tømmerflåde der. Det blev de vel godt og grundigt af. Den splintede mere eller mindre. Nej, den flyder stadig. Og hoppebåren er på vej tilbage, men bliver angrebet af vandcykelbrudsebanen. Jeg tror, det bliver hoppevognen, der vinder. De er halvvejs tilbage nu. Ja, de slår den fri. Og nu når de hen til springvandet. Det mindre, at de kæntrer på springvandet. Nu sejler de i hvert fald ind i det. Ja, de får en videre stor kamp med det springvand, i forhold til, hvad de har fået med de andre hold. Det er som om, det har været den største udfordring. De to andre hold er ligesom forsvundet nede.